Hej og velkommen til Sammys YouTube-kanal. I dag, der skal vi snakke om OCD. OCD, det er en sygdom, som jeg selv har. Altså for mig, så betyder min OCD, at der er nogle ting, som jeg bare skal gøre. Men bare rolig. Altså bare fordi du kan lide at gå på stregerne på fortovet. Eller måske bedst kan lide, når volumen på TV'et er på 20. Så betyder det altså ikke, du har OCD. Min OCD, den er altså heller ikke særlig slem. Den findes i mange forskellige grader, og altså min er slet ikke tæt på noget af det værste, der er. Mange, der har det slemme. For mig, der var det i hvert fald bare rigtig, rigtig rart at vide, hvad det her OCD ligesom er. Jeg har fået trænet min OCD rigtig meget i sådan nogle samtaler og øvelser, og det har egentlig gjort min OCD meget bedre. Men hvis I har nogle spørgsmål omkring OCD eller noget andet, så smid det ned i kommentarfeltet, og så skal jeg nok svare på alle dem, jeg kan. Det var det for nu. Vi ses.